Du er ikke hvem som helst. Du er ikke hvem som helst. Det er ikke for hvem som helst at være frivillig. Det er ikke for hvem som helst at være frivillig. Tryllekunstneren spurgte efter frivillige blandt publikum. Tryllekunstneren spurgte efter frivillige blandt publikum. Han spurgte mig, om jeg havde sovet godt den foregående nat. Han spurgte mig, om jeg havde sovet godt den foregående nat. Den foregående taler nævnte problemet. Den foregående taler nævnte problemet. Jeg nævnte aldrig hans navn. Jeg nævnte aldrig hans navn. Hvordan udtaler man dit navn? Hvordan udtaler man dit navn? Jeg udtaler min medfølelse. Jeg udtaler min medfølelse. Endnu en gang vores inderligste medfølelse. Endnu en gang vores inderligste medfølelse. Jeg følte en inderlig træthed og tomhed. Jeg følte en inderlig træthed og tomhed.